Hvad siger du, Sebastian? Eller der? Så siger jeg bare lige. Halløj? Bag dig. Spiller sådan... Ja, hallo. Hallo? What? End ham. Hen og loot ham. Der er jo nok andre. Nej, selvfølgelig er det ikke det. Nej, men det er der, og nu dør jeg. Skide bag et træ. Nej, du gør. Husk stejpan. Nå ja, for helvede. Tal pænt til mig. Fuck, han er lort, mand! Loot. Han havde sikkert en dobbeltside. Oh my god, jeg har 3 medkits lige nu. Altså medkits eller first aid? Medkits. Bøsse, mand. Nu tager vi kampen. Bare vent, når David han lige får nogle MACD og sådan noget, så er han bare en flyve. Ja. Nej.